Hallo YouTube, og velkommen til min Let's Play i Terratech. Vi er kommet til episode 5. Anyways, vi slap sidst ved... vi er ude og lave nogle missioner. Og den mission, jeg godt lige kunne tænke mig, vi lavede nu, var... Lad os kigge en gang her. Den her. Er den meget langt væk egentlig? Nej, vil du have, vi laver den herovre? Lad os tage den først, så tager vi den derovre bagefter. Den ligger lige herovre, gør den ikke? Jo. Vi tager den og laver lige herovre. Det må være... Den er ikke så langt væk, så det må være den der, tror jeg. Nej. Måske den der? Whatever. Find ud af det. Vi skal jo ikke andet nedlægge nogle træer, så hvis vi lige nedlægger nogle træer her og nogle sten på vejen, så klarer vi også lige de missioner, mens vi lige går rundt. Ned med dem. Og nogle træer skal dø. Og den der. Hvordan, der klarede vi en mission. Og det virker som, at vi får gæster nu. Det er jeg ret ked af midt i mine blokke her. Så nu ender jeg op med at komme til at smadre blokkene. Er der en mulighed for, at vi lige kan køre længere væk fra mine blokke, så jeg ikke ødelægger dem? Nu når du vælger at angribe mig midt i at få gaver. Sådan der. Okay, vi fik faktisk nogle ret fede ting her, så det hører jeg meget ked af, at jeg kom til at smadre. Så lad os lige bygge den her for at suge dem op med det samme. Den der er jeg rigtig glad for, jeg skal vise jer lige om lidt hvorfor. Jeg vil ikke med det her. Og suge. Så vi kan se her, vi har fået sådan en her. Og hvad den skal bruges til? Brøj. Den er dejlig. Nå, lad os få lagt nogle flere ting ned. Vi mangler stadig at lægge nogle sten ned af en eller anden art. Åh, hvad er det med over? Som I kan se, så kommer jeg til at skyde mine ressourcer. Så det kan man også. Så det er ikke ligefrem det smarteste sted, jeg har valgt at placere de der ressourcer der. Fordi vi smider dem alle sammen væk. Men pyt med det. Det går nu. Lige nu der går jeg bare efter at klare missionen, kan man sige. Nu skyder vi ham dernede, og vi skyder ham herovre ned også. Og så skal vi snart til at overveje og spare lidt på strømmen her. Og vi tager lige og åbner den kasse der. Se hvad vi får. Mere af dem der, det er godt. Den der er useless. Og jeg viser jer lige om lidt, hvad den gør. Den er vitterligt useless. Jeg har ikke fundet ud af, hvorfor den der blok overhovedet eksisterer i spillet, altså. Jeg glæder mig til at se den dag, nogen rent faktisk finder ud af, hvad i alverden vi skal bruge den til. Jeg vil lige hurtigt vise jer den, hvad den reelt set gør. Så skal vi lige bygge et cockpit hurtigt her. Trykker vi her, så går vi lige ind her, tager lige en enkelt blok der. Og en enkelt blok i her, en enkelt blok der, en enkelt blok her, sådan der. Og så smider vi lige tilfældige hjul på. Bare lige for at jeg kan vise jer, hvad de forskellige ting er. Sådan der. Okay, useless block nummer 1. Den her. Hvad den gør, at vi kan mine her, og så ryger det op her, og lander herop. Lidt ligesom den derop, der den samler ting op. Jeg kan godt se, hvad vi kan bruge den til. Den er bare ikke... Wow. Og så er der useless block nummer 1, det er den her. Hvad den gør, det er, at den bare står og drejer rundt. Og når den drejer rundt, så miner den alt, hvad der er, hvad kan man sige, i siderne. Så for at få den her til at virke... Altså, det er lidt som at have en mining-rupel.
Hvis vi lige sætter... nu skal vi se en gang her. Hvis vi lige sætter nogle større hjul på, så skal I se her. Lige fjerne de her hjul her, og så tager vi... Jeg sætter sådan en her på os. Så kan jeg vise jer, hvad det er, jeg mener med, hvorfor den er useless. Sådan der. Man får også en større en af dem på et tidspunkt. Men jeg kan lige vise jer med den her sten herover. Den her sten herover, den bliver minet med den der, ikke? Hvis jeg bruger den herover, det er fuldstændig det samme. Altså, det giver ikke rigtig nogen mening. Den måden den er lavet på. Og rangen på den, I kan se her. Jeg skal vitterlig køre den ind i stenen, før den virker. Hvor den her, den er noget hurtigere og noget bedre. Dens range er langt længere, fordi den stikker ud. Hvor den her, den bliver nødt til at køre ind i tingene. Den her går i stykker, når du kører den ind i ting. Den har ingen praktisk ting, kan man sige. Hvor den her, den kan sådan gå lidt frem og tilbage og sådan noget. Så den virker til mere. Men det var bare lige for at vise hurtigt, hvorfor jeg mener, den er useless. Så det er helt sikkert en blok, vi ikke kommer til at bruge. Anyways, lad os komme videre. Jeg kunne virkelig godt tænke mig lige at se, hvor meget strøm jeg havde. Kan vi lige spotte den igen her et eller andet sted? Åh, den er svær at se. Der. Vi har næsten ikke noget strøm, så vi skal lige placere en... bum. Nå, imens vi lige laver strøm, så kan vi lige lave den næste ting. Jeg kunne stadig godt tænke mig lige at få lavet en minibase, som vi bare kan sætte op, når vi skal bruge den. Så det jeg tænker, det er, at vi skal have et anker til at starte med. Og bliver angrebet der sted fra det derovre. Nå, så kan jeg jo passende vise jer det her. Hvis jeg nu lige tager den her og smider på her, ikke? Det er en AI. Nu kan den her bil forsvare sig selv og køre selv. Så nu tror den kan ramme den derovre, det kan den ikke. Men, nu skal jeg ikke lige holde øje med bilen, nu kan den selv lige forsvare sig selv, når jeg hopper ud af den. Hvad den også kan, det er, hvis jeg hopper ind i den igen, ikke? Fjerner ankeret på den. Skal vi bare se her. Så kan jeg faktisk gå ind i den her, så kan jeg sige AI-styring her. Det er den dernede, mener jeg. Ideal, Swift. Jeg mener, jeg har en AI-styring et eller andet sted. Lad os se engang her. Guard and follow Swift to vehicle, ideal. Jeg mener, der var en mulighed for mig, at jeg kunne bede den om at køre rundt om mine. Men det kan være, det kommer senere. Who knows? Anyways, vi var i gang med at bygge det her. Vi skal have en... hvor er den henne? Et anker. Den er der. Okay. Så tager vi lige at placere mig selv på den. Okay. Vi har så valgt at bygge den her vej. Det går nok. Hvad jeg gerne vil have, jeg vil gerne have den her på. Og jeg vil gerne have den her på et sted, tænker jeg. Der, det burde være et rigeligt sted. Skal jeg tænke mig om, ja. Jo, det er fint nok. Bare placere den der. Det næste, vi gerne vil have på, den opsamler. Så det er... Vi vil faktisk gerne have den her på, tænker jeg. Den her og en opsamler. Og vi laver lige en opsamler her også. Sådan der. Så er der nogle opsamler på. Så vil vi gerne have nogle bælter på. Den her, den sørger for, at tingene kommer ud af den. Så hvis vi nu lige gør sådan her. Lige vender bælterne, så de peger den anden vej. Og så laver vi en... her. Et filter. Det filter vil vi gerne køre... Det filter vil jeg faktisk gerne have på den anden side helst. Og så peger du den forkerte vej. Det er sgu da meget godt. Sådan der. Og det kører vi så hen af her. Vender lige den der rundt. Så tager vi en den her. Den smider vi på der. Åh, det var ikke dig, jeg ville bruge.
ikke med dig igen. Så gerne så vil jeg gerne bruge den her. Den kan vi så sætte på herover. Den tror jeg vil være godt der. Vi vil gerne lave... Har vi ikke en minsk... Nå ja, den ligger selvfølgelig under strøm, det er klart. Generatoren, der. Den er så for høj i forhold til... Det var da irriterende. Sådan der. Så skal vi ikke bruge dem her. Dem kan vi godt lige fjerne. Så skal vi have et skjold. Det tænker jeg, det sætter jeg her til at starte med. Og så skal vi have en salgskanon. Der bruger vi også bare den her, tror jeg. Nej, den er sgu for stor. Jeg bruger den lille i stedet for. Det gør ikke nogen forskel. Om vi bruger en lille eller en stor, det er lidt fuldstændig ligegyldigt. Ja, det ser meget godt ud. Det næste vi lige gør, det er, at vi kapsler det hele ind her. Nu har det forskellige højder, det er lidt noget gøje. Men ja, det går nok. Ved jeg faktisk ikke, om det var lidt for tidligt, jeg begyndte at bygge det her system her, men det finder vi ud af. Det virker lidt sådan, for jeg tror ikke, vi har blokke nok til det. Ja, vi kommer ikke så langt. men det er okay, det er okay. Lad os starte et sted her, ikke? Det næste vi godt vil have, det er en plade i bunden hernede. Kan jeg bygge nogle plader hernede? Nej, vi er stadig for højt oppe. Vi kommer så langt vi kommer, sådan er det. Lad os bare bruge alle de her farvede blokke også. Den kan vi sgu altid skifte ud senere. Har vi andre dumme blokke, jeg lige kan kaste på? Nej. Det er lidt leder efter, at jeg også kan... Det tror jeg faktisk er okay. Så jeg her, den får et skjold, den har det der. Har vi batterier nok? Altså det her, det bliver sådan en, vi kommer til at skulle bygge videre på, det er helt sikkert. Fordi vi har slet ikke nok til det, jeg godt vil have lavet. Der er nogle solpaneler, de kommer bagved her. Så kan I ligesom se ideen i, hvad det er, jeg har gang i, ikke? Så hvis vi nu tager den her for eksempel og putter her ned på, så ryger den derind på. Så burde den her meget gerne... Det er en speeder, ikke en... fuck mig. Den fjerner vi lige igen. Vi skal lige have noget nyt bælte. Der, bælte. Jeg kan garanteret ikke bruge den her til det, mand. Okay, så gør vi sådan her i stedet for. Nu skal du gøre, hvad jeg siger, og bare placeres ude på siden, kom. Sådan der. Og den der skal vendes til den anden side, kom, vend. Den skal vendes til den anden side. Hvorfor vil du ikke det? Dut, hvor du er irriterende, mand. Sådan der. Okay. Så tager vi vores opsamler her. Hvor er vores opsamler? Den blev lige væk fra mig. Ah, flot. Den sidder her. Den vil jeg gerne nu have lavet derind i stedet for. Og så fjerner vi dem her. Og så skal vi lige have sat det sammen, fordi lige nu der er den fraskilt fra hinanden. Så det vi lige gør, det er, at vi sætter den på der. Den på der, og så burde det være muligt at... Nej, den er for lang. Vi har stadig et mellemrum der, vi skal have fyldt ud.
Det bliver lige gjort sådan der for nu. Jeg skal bare lige være sikker på, at de sidder sammen med én enhed, kan man sige. Okay. Så nu burde det være muligt for mig at bare dumpe den her klods her. Så burde den blive samlet op. Den burde gå ind i afbrænderen. Og begynde at lave noget strøm. Vi kan lige sætte den her til fuel. Og et stykke træ er selvfølgelig ikke nok til at give den strøm nok, det er klart. Men I kan ligesom se ideen i den her, ikke? Det bliver noget, vi kommer til lige at udvikle lidt mere på, når det er, vi kommer der til. Så vi siger lige... ikke... done. Og fjerner den igen. Satans, de var ikke i en enhed. Så er de i hvert fald ikke done. Nå, anyways, nu ved jeg, at vi ikke har nok til at bygge den, så... Who cares? Fuck, noget lort. Harvest sten. Investigate område. Og lad os harvest nogle flere sten. Ja, dem herovre. Der er nogle fine sten. Ikke med dem der. Får vi også lige smadret en tosse, mens vi ikke er. Så, nu fik vi sten nok. Så får vi en lille gave. Bestående af... Ja. Noget useless og noget ikke useless. Nogle af tingene er til fly. Jeg har ikke planer om at bygge et fly i de her klodser her. De er ikke særlig gode til at bygge fly i, synes jeg. Jeg har nogle andre klodser, jeg meget hellere vil bygge fly i. De er også meget sjovere. Ikke at vi ikke kan bruge de der flyklodser til noget. De er stadig ikke brugbare. Vi skal bare ikke bruge dem til at flyve med. Nå, kommer lige en ven herover, han vil gerne dø. Sådan. Han efterlod os en lygte og en radar og en lygte mere. Ved du hvad? Jeg tror, vi overlever uden at samle dem op lige nu. Jeg tror, vi kommer til at ubersmadre ham lidt for meget. Vi er på vej herover. Kom igen nu. Du har en meget lang... Nå, du har muteret ting, okay. Det er ligegyldigt. Men vi skal helt sikkert klare vores problem med julen. Jeg håber snart, der sker noget i den dur, eller hvad man kan sige. Jul er altid et problem i det her spil af en eller anden grund. Man kan aldrig få de jul, man gerne vil have. Vi kan få nogle kæmpe dejlige store gummijul, og dem glæder jeg mig til at få, for de virker. Hvad de til gengæld ikke virker til, det er, når vi skal harveste træer og blokke og sådan noget, så er de totalt elendige, fordi så er bilen simpelthen for stor. Altså, det handler også om, at man skal heller ikke bygge sin ting for store, fordi du ender bare op med at fuck dig selv op. Åh, shit, jeg ved godt, hvad det her ord er. Nå, sådan er det. Hvis det er den der arena, så kan det godt være, at vi lige venter med den, fordi den er godt nok noget ged. Men det ligner den lidt, når jeg kigger derover. Jeg håber, at det er det kraftede, mand. Okay. Har jeg nok guns til det? Det kan godt være, at vi har nok guns til det. Vi prøver. Fanden med så, vi prøver. Det kan godt være, at jeg lige saver spillet, og så reloader det, hvis det er, det går helt galt.
ved virkelig ikke, men nå. Fuck det. Vi prøver. Ligegyldigt. Det her, det kommer til at handle om, at vi skal smadre den ind i midten på tid. Så hurtigt som muligt. Og jeg tror ikke, jeg har guns nok til at kunne gøre det. Det er den herinde. Det er godt nok den mest weirdo bil længe, den der. Godt så. Nu går vi herover, og så satser jeg på, at, at vi har guns nok. Jeg håber, vi har guns nok. Så over at snakke med her farfar her. Der har et fint overskæg. Venter på, at han er færdig med plid og plader, og så kan vi køre ned i arenaen og se, om vi kan nå at skyde den her blok ned til smadren. Og jeg tænker, at jeg lige gemmer spillet her engang hurtigt. I tilfælde af, at det går helt lavkage. Jeg har 20 sekunder til at nå at smadre den. Jeg tror ikke, vi når det. Det kan godt være. Jeg skal bare skjoldet til at gå ned. Det var grunden til at sætte laserne helt op til snotten på den. Og 5 sekunder tilbage. Sådan der, vi klarer den. Og her er jeg, hvorfor det er, jeg siger, at det kommer til at gå helt galt. Fordi jeg... Ham der, han bliver sur over, at vi har klaret den, og han vil ikke give os det, som, som han har lovet os. Og så flyver han af fuck til, og så skal vi slås mod de to lige om lidt. Og jeg var lidt bange for, at der kom ekstra folk også samtidig. Det gjorde der så ikke. Han siger, at han vil godt vil give os 1 million eller million, eller hvad fanden det nu er. Men han tager røven på os og siger, fuck dig, du får ikke en skid. Vi klarer så en quest på det. Og får nogle flere useless blokke. Fuck, man. Yay. Se, hvor heldige vi er. Vi har fået skraldespanden. Fjerner jeg lige dem her, så vi ikke skyder vores blokke ned hele tiden. Nu når jeg har fået en mere af dem. De kan nemlig godt være på siden, så får man bare sådan nogle vinger på. Det er skide sjovt. Jeg spillede med en kammerat på et tidspunkt, det her spil her. Han havde lavet en bil, hvor alle tingene sad ude på siden, så det så virkelig ud. Som om han kom kørende med vinger på, eller hvad man kan sige. Og nu skal jeg lige huske, at jeg skulle fjerne den her og ikke sætte den op. Okay. Hvor skal vi så hen? Så tager vi den her timelapse-tingen. Den. Oh, har vi været over ved den der? Det har vi ikke. Lad os lige køre derover først. Få noget kort, og lige se om han rent faktisk har noget til salg, vi kan bruge til noget. Måske jul. For the love of God, kom så jul. Først så tager vi lige og åbner kortet op. Det kunne vi godt tænke os. Og så smadrer vi lige ham derover, for det vil han gerne have, vi gør. Han kunne godt tænke sig at få nogle tæsk. Sådan der. Farvel med ham. Så er der en mere, der står og skyder på mig et eller andet sted. Nej, det er der ikke. Han gemmer sig fint derovre stadigvæk.
Hvad jeg til gengæld gerne lige vil have, er, at vi lige kunne mounte bilen. Hvis vi er rigtig heldige, kan vi få lov til det. Der. Boom. Super. Igen, jeg skal nok få fikset det der mounting pis der på et eller andet tidspunkt. Nå, lad os se, hvad vi kan købe. Vi kan købe en masse af de her blokke her. Det mangler vi, men det er ikke super vigtigt. Det, jeg var mest interesseret i, det var hernede. Det er et større solpanel. Jeg føler ikke rigtigt, det er nødvendigt, men jeg føler sikkert, at batterier kunne blive nødvendige. Så lad os købe alle fire batterier. Flere solpaneler. Jeg ser ikke lige nødvendigheden der endnu. Så er der dem her. Det er bare blokke, ligesom dem vi går ud og harvester. Så kan vi også bare købe dem i, kan man sige, stor stil herinde. Jeg kunne godt tænke mig en ny af dem her, nu når vi har smadret dem, men vi har en, at der er en chance for, at vi får en gratis, så lige se, at det selvfølgelig er ikke rigtig for vigtigt. Ikke lige noget af det her, jeg ser, der er vigtigt. Den kunne være rar at have, men den er level 3, så vi kan ikke engang få den. Men, hvad det her er, det er turbo boost. Vi kunne i princippet sætte den hernede, og så kan vi komme lidt hurtigere fremad. Jeg ser ikke rigtig andet, vi lige umiddelbart står og mangler. Ingen gang under jul. Der er kun små jul og dårlige jul og jul. Så er der landingsgear, hvis vi skulle lande vores bil. Så om den ikke allerede er landet. hvad jeg tænker, jeg godt kunne se, at vi kunne bruge nogen af, hvis der sådan skulle vælge noget. Så kunne vi godt bruge nogle flere af de her klodser, men igen, vi kan bygge dem. Så. Ikke noget vigtigt. Hvor jeg står og tænker, det må vi bare have lige nu. Er det en god en, der kommer ned derovre? Og det var en lille bit bil. Har den en klods og en dæmmer på? Det er eddermame af den mindste lille klods. Ja, jeg skulle sige, den virker sikkert ikke engang, mand. I alle verden skulle det forestille. Okay. Yep, jeg gemmer lige spillet en gang, fordi jeg vil gerne vise jer den her. Det der sker her, det er, at der kommer et raid lige om et øjeblik. Det er faktisk ikke skide godt, fordi vi har... Jeg tror ikke, vi har nok, men... Vi prøver, jeg har lige gemt spillet, just in case. Jeg vil meget gerne mounte, inden det her raid starter. Kan jeg få lov til det? Der, super. Og så venter vi på, at døde ødelæggelsesmaskinen dukker op. Det er så heldigvis en af de nemmere. Men som I kan se, mit skjold er allerede røget ned. Alting er gået i smadre. Det var lidt det her, jeg forventede, der ville ske. Not gonna happen. Kom så. Kom nu for fanden. Tak. Har jeg mistet nok? Så jeg gad at tage et save på den her. Ej, hvor er det ærgerligt, mand. Og vi har stået ved en stor blok. De to hjul ligger der endnu. Mange af vores guns. Og to bobler. Alright, det er til at reparere. Vi overlever det. For alt det, der ligger her, så overlever vi det. Til at jeg ikke gider bruge vores safe game. På trods af, at vi fik ubertæsk, hvilket jeg lidt havde forventet, jeg ville gøre. Men det er okay. For alle de her ekstra blokke, vi ikke havde i forvejen, så... Så siger det, det var okay givet ud. Det var ikke fordi, vi mistede hele bilen, jo. Selvom det var tæt på. Lad os lige få repareret vores bil en gang her. Så... Vi mistede fronten, basically her. Og godt, vi købte nogle ekstra batterier, kan jeg mærke, fordi dem får vi da brug for nu.
Vi skal have et nyt skjold på, et nyt reparationsskjold på. Så tror jeg, vi har det klaret. Så skal vi ind under jul. Der har vi de her dejlige store øer. Det kunne vi faktisk godt sætte på nede i bunden. Det kommer virkelig til at se dumt ud. Ja, hvad fanden. Bare fordi det ser dumt ud, ikke? Så kan vi skifte de her hjul ud med... Nu laver vi en dum bil her. Jeg skal bare se, om jeg kan få den til at blive jævn. Og så en gang her. Det vil sige, den der skal... Stikker den helt ned? Det gør de ikke. Der kommer til at være en forskel. Ja. Vi tager dobbelt hjul i bagsiden, så burde den bare være løftet i forrunden. Jeg ved sgu ikke, om det her, det kommer til at virke. Åh, den drejer skidt. Nej, de kan ikke trække dem om bagved. De er helt, helt i smadret. Det duer sgu ikke. Nå, anyways, vi prøvede. Jeg tænkte, jeg ved, om det lige kunne lade sig gøre at lave et eller andet sjovt her. Det kunne det ikke. Så væk med det igen. Til gengæld så tror jeg, vi bruger dem her, så laver vi en form for lavfødder. Fordi nu har jeg nok af dem. Det bliver så kun sådan her, kan jeg se. Så burde vi nok rykke en tand baglæns sådan her, så det kommer til at se sådan her ud. Så det bliver noget lige det der. Det burde meget gerne give mig en bedre fordel, når vi kører. Absolut. Kører meget bedre. Kan vi stadig anker vores bil? Sikkert ikke. Jo, det lykkedes. Okay, fronten, det var det, vi kom til. Vi har lidt flere dæmme her. Vi har fået bygget op der. Lad os se en gang her. Så skal vi have nogen til sideklodser. Vi mistede en enkelt en der. Sideklods op her. Sideklods op der. Nu laver vi lige lidt anderledes. Bare lige for... Vi kan. Ja, det bliver sådan der. Fordi nu har vi faktisk fået nogle nye guns. Takket være den, vi lige har smadret. Hvis jeg lige kan finde guns. Der var da latterligt. Hvor fanden blev guns af? Det plejer sgu da ligge herinde. Ah, der. Super. Bare fordi der ligger alle de der andre ting også. De her. Dem kan jeg godt lide. De er super fede. De har en okay range. De rammer godt. Og så videre derudaf. Og de kan dreje. Så dem skal vi da bare have plasteret på. Det fede er ved dem her, at de også kan skyde op af. Så i tilfælde af, der rent faktisk var dukket nogen op, oppe, så ville de kunne skyde op af. Så er der den her. Jeg kan godt vise jer, hvad den gør. Den kaster en tønde, og så siger det bang. Er den effektiv? Nej. Jo, det ved jeg ikke. Fuck det. Vi sætter dem på, fordi de er sjove. Er det der, vi er ude i? Vi sætter dem der, fordi de er sjove at have. Er de vigtige? Absolut ikke. Så er der dem her. Det er sådan en maskingevær. Der. Det er okay. Er de vigtige? Nej, det er de faktisk ikke. Jeg synes, tynderne er sjove, men det er også den eneste grund til, at jeg gider putte dem på. Altså, nu de fjerner dem her også. Dem skal vi heller ikke længere bruge. Og dem vil jeg godt lidt bytte ud med dem her i stedet for. Der er lidt mere power på dem. Og nu smider jeg også klodser væk, det er meget godt. Vi sætter dem her i front. Vi skal ikke have dig i front, der er jeg faktisk pænt ligeglad med. Nu skal jeg lige tænke mig om her. Jeg vil godt lige have de her rykket en højere op. Så vi har plads til sådan noget som det her nede. Ah, så nu er det en dødsmaskine, dog. Det er det ikke, men det er okay.
Vi har nu fået repareret lidt her. Sådan der. Det vi lige gør, det er, at lige finder nogle flere batterier, og så stopper vi lige dem ind her, hvis jeg lige kan ramme. Nogle gange kan det godt være lidt svært. Noget med vinkel. Vi må ikke stoppe derind, eller hvad? Nå. Der fik vi placeret en i det rigtige sted. Så det bliver sådan der, åbenbart. Jeg gør det her for at få mere strøm. Det er ikke en skid andet. Og fordi vi fik et hul i siden, ikke? Hvis jeg lige fjerner den her og den her, så kan jeg komme herind. Batteri. Jeg ser ovenpå her. Altså, den her måde at bygge på lige nu, ikke, er rigtig dum. Fordi mit cockpit er herinde under. Så hvis nogen rammer min batteri, så ser det hele kabum, og så er den her bil bare færdig. Så lad os satse på, at ikke nogen gider at ramme mine batterier. Så vi sætter lige nogle coverplader på her i siden igen. Som jeg siger, allerhelst ville jeg have haft nok covers til at kunne cover hele siden. Og det er grunden til, at jeg bruger dem her, fordi så bliver de her blokke skudt af først. Jeg behøver ikke vende opad. Udover det, så holder det som sagt fjenden fra at køre ind i mig. Ah ja, whatever. Så putter vi nogle våben på også der, det går nok. Jeg tror, vi er ved at være der, hvor jeg siger, det er okay. Så lad os lige tage den her med. Og lige placere den her, så vi lige kan få så meget op som muligt. Igen, vi fik ikke alle vores blokke med os. Så lige samler ind her. Også en blok derovre. Den kan jeg ikke lige nå. Også nogle blokke der. Igen det der med, når der ligger blokke alle steder. Jeg glæder mig lidt til at få en større range. Dem her. Den kan vi godt nå. Den derovre kunne ikke nås. Ah, men så har vi da også få lavet en ny dræbermaskine. Det kunne faktisk godt lige være, at vi skulle have et billede af den. Hov. Hvad skal vi så ikke længere bruge? Den der, den skal vi ikke bruge, så den bliver aldrig lavet ordentligt færdig. Den der, den skal vi heller ikke bruge, den bliver heller ikke lavet ordentligt. Og den der skal vi heller ikke bruge, den bliver ikke lavet ordentligt. Så nu har vi ligesom vores bil klar til kørsel. Som vi helt sikkert ikke har nok brækker til at kunne lave en ny af, hvis den går i stykker. Men lad os se, hvordan den klarer de her to tosser her. Altså, som jeg siger, de der tønder der, ikke? Så det er meget sjovt at have til ting, der står stille. Men så længe det ikke står stille, så er de utterly useless. Nå, vi var på vej over den. Ja, okay. Så tager vi også dig med. Kan jeg ramme dig med tønderne? Ja, ramme lidt med tønderne. Det er okay. I don't care about det der. Vi skal til den her. Det var det, vi var i gang med. Blev lige distracted af min ting, jeg lige skulle lave hurtigt. Men hey, vi fik da noget mere strøm på bilen, og vi fik lige opgraderet den lidt med nogle nye guns og sådan noget. Så det er okay. Nu har vi fået nogle save foran. De virker til træer, de virker til sten. Det er alt sammen til alting, så. Men vi mistede en af dem der desværre ude siden. Den forsvandt herfra. Men det er okay. Jeg har dem også kun på, fordi så har jeg dem. Simon, hvor langt væk er den quest egentlig? Langt væk. Ja. Kom så, bil. Jeg er sikker på, at du aldrig kommer op der. Ikke på den måde i hvert fald. Og så lirker vi den lige op her. Og igen det der med, at jeg siger, at jul, ikke? Og så tager vi den her vej over. Hvor ligger den henne, den der quest der? Hold da kæft, den er langt væk, mand. Det kan godt være, at vi ikke når derhen i den her episode her.
det var flot. Der fik jeg skudt mig selv med de der tønder der. Nå, ja, okay. Op i røv. Og var der noget, vi skulle bruge til noget? Nej. Ah, smadret vi os lidt. Jeg tror ikke, jeg når derhen på den her episode. Vi er allerede på 40 minutter. Jeg tror ikke, jeg kan nå derhen på 5 minutter og lave den samtidig. Men vi kommer ikke andet at komme derhen af, smadret det, der er på vejen. Og så det bliver det jo bare første episode næste gang, vi laver den her i. Så får vi nemlig licensen til de blokke, vi lige har fået på vores raid. Og der får vi nemlig de nye guns og alt sådan noget. Men som I ser her, hvorfor jeg kan lide dem her, ikke? De kan skyde opad og alt muligt andet, og de kan skyde ret langt. Og de bevæger sig ret hurtigt. Så det er en form for maskingevær. Og det fede er ved dem, de smadrer ikke særlig meget, hvad kan man sige, det er ikke bum, og så er alting bedre. Snipersne har det med at destruere blokken, når de rammer dem, fordi de er så, kan man sige, der er så mange af dem. Det med, at de spreder lidt mere, men stadig sigter efter, hvad kan man sige, cockpit. Alle dine våben vil altid sigte efter cockpit, som sådan. Ej, nogle af dem, der er sådan lidt upræcise. Men vi får det stadig de bedste våben kommer i under tank licensen. Den er super fed. Der får vi Big Mama Cannon, du siger jeg der. Det er, vi skyder en gang, og så springer hele lortet i luften. Og så får vi kæmpe missiler, altså det bliver lækkert. Jeg glæder mig allerede til dem, så skal vi lave missilvogn. Så når jeg trykker på knappen, så forsvinder ting foran. Så det bliver fantastisk. Det eneste problem er, at fjenden altså også begynder at få dem, så vi skal have nogle hardcore skjolde. Det her det er jo kun level 1 skjolde, vi får bedre skjolde. Både større skjolde og, hvad det kan man sige, mere... Det gør ikke nogen forskel, om du bruger de her skjolde her. Forskellen er bare, at du, hvad det hedder, de er meget tæt på bilen. Så eksplosioner, der sker herude, rammer stadig din bil. Så hvis det nu havde været en raket eller lignende, så havde eksplosionen været nok til at skade min bil. Så. Men strøm er altafgørende for din skjold. Jo mere strøm, jo mere skjold. Din skjold lige dræner din strøm, sådan er det. Men på et tidspunkt får vi langt større skjold, hvilket gør det nemmere at sætte dem på. Det vil sige, at vi skal bruge mindre af dem. Altså lige nu der har jeg jo 3 skjold på. Hvis jeg havde haft dem, der var større, skulle vi kun have 1. Og hvis vi kun skal have 1 skjold på, så bruger vi mindre strøm. Så det er fordelen, det kan man sige. Og jo mindre strøm vi bruger, sjovt nok, jo mere strøm har vi til skjoldene, og det gør så også, at vi kan tage lidt flere tæsk, ikke? Men der er sådan 2 klodser, jeg glæder mig enormt meget for at få. Den ene, det er et anker, som er et, hvad kan man for den licens, der hedder Better Future. Og den næste ting, jeg glæder mig rigtig meget til at få, det er, hvad det hedder... den blok, som hvad det hedder, giver mig større hjul. Altså den, der decideret er større hjul. Og det er sådan nogle rigtig fede gummihjul. Åh, oh, fuck min røv, mand. Okay, fint. Så gør vi vel det. Kan jeg anker min bil, tak. Anker. Tak. Safe, så vi stadig kan nå at køre helvedes til, hvis det går helt af helvedes til. Anyways, det her det bliver det sidste, vi laver i den her episode her. Det var, at vi tager det her og håber på at overleve. Puha, det er en af de nemme. Sådan der. Hvor meget mistede det? Ikke en skid. Vi mistede kun skjoldet. Virker det som om. Ja, og fordi vi ikke havde strøm nok, men ja, det havde jeg lidt på fornemmelsen. Så det var det værd, så det var super. Lad os få suget nogle blokke til os her og få ruttet op. Men som man siger, de her raids her, de kan enten være
fucking latterlige at slå dig ihjel på et splitsekund, eller de kan være relativt nemme. Jeg havde ikke langt nok range, så jeg gad ikke at outmind det, eller... jeg gad ikke at fjerne den her, for jeg har endelig fået den mounted, og jeg tror, det bliver ret besværligt, hvis jeg skulle prøve igen. Fordi lige nu, der venter vi på strøm. Jeg har ikke rigtig lyst til at køre nogen steder, når bilen står helt uden power overhovedet. Og vi har beskadiget blokke, men det virker ikke, som om vi mistede noget. Jeg kan ikke lige se umiddelbart nogle blokke, der er mistet, skudt af eller lignende. Vi har fået lidt skade på blokkene, men vi har ikke lige siddet og mistet noget. Så det er jo en fordel, kan man sige. Nej, det virker ikke som om vi har mistet noget. Anyways, YouTube, det var alt for den her omgang. I må hygge på YouTube. Ses.